Så er den her. Internationale Madspildsdag. Og det er nemlig i dag søndag. Og det er så fedt. Jeg går meget ind på alt det der. Så i dag vil jeg vise jer en virkelig nem ret ud for alt, hvad jeg har. Jeg ved ikke, hvad det bliver nu, men lad os da se på det. Så følg med. Jo.